noget svend. Ja, det kommer svend på, om du har nogle penge. Ja. Ja, den anden side sagen. Det handler om, det er, jeg skal have nogle sager. Ja, men jeg skal få penge først for det sidste. Ja, du skylder mig med fucking penge. Jeg skal nok skaffe de penge der. Ja, det er jo 10.000 inden i morgen, ikke? I morgen? Ja, det kan jeg sgu da ikke. Ja, så held og lykke. Fuck dig, du. Ses i morgen. Løsrøde. Hvor er de penge, mand? Åh, fuck, der er pant, mand. Sådan der. Penge. Så er der sgu nok her. I hvert fald 30 kroner. Så for satan. Det er lige nok til næste fix, det her. Jeg håber, jeg finder. Og det er 36,5 kroner i hvert fald. Okay. Hvis jeg regner, så skylder jeg stadig 9.900. Hvad fanden skal jeg få de penge for? Der er sgu da en over. Så er der fandme fint, boys.